Velkommen til en video, hvordan man kan installere Xfire install her. Nu har jeg jo for downloadet den, så jeg ikke skulle til at bruge en masse tid. Så for eksempel, så går jeg ind på YouTube og skriver Xfire free Xfire free download. Så tror jeg den der. Gå ind på linket, og I behøver ikke være bange for, om der er virus på, fordi den er helt sikker. Den der, den har jeg jo i forvejen, så den vil jeg ikke downloade. Nej. Så når du har downloadet Xfire fuldstændig, så kigger hør dansk, ja, fordi jeg er fra Danmark. Yes, næste. For jeg har en forvejen, så ja. Jeg vil kun have til at installere en ikon på mit skrivebord, fordi i stedet for at starte op, når Windows starter, have sådan en værktøjslinje og inde på min internetbrowser, og det gider jeg simpelthen ikke, så yes. Og jeg gider heller ikke at have toolbar, det er irriterende. Så installerer den lige. Og det kan jo komme til at tage noget tid, måske. Men det er meget nemt og hurtigt at bruge og enkelt. Og hvis du bruger for hjælp, så går du ind i det, der hedder help. Fordi så kan du nemmere finde den. Og hvad er det en? Sådan færdig. Siger jeg vil gerne til knu. Afslut. Så vender jeg på den. Start op. Så finder en spil. De spil, den kan i, som der er muligt for den. Du også skal gøre inde i et spil, det er, du skal optage. Du skal starte spillet gennem Xfire. Hvis du ikke gør det, selvom Xfire er åben, så kan du simpelthen ikke bruge det. Den lille fejl havde jeg. Nå, nu er jeg være færdig. Nå for satan. Den kan sgu godt huske mit gamle login. Det var sgu lidt utroligt. Ej, det er løgn. Så for den. Jamen. Jeg er jo online. Det kan da simpelthen bare ikke være bedre. Nå. Skal jeg lige prøve at se, om jeg kan vise, hvordan man får en lille slags support til Xfire. Så jeg ikke finde den. Nå, den kan jeg sgu ikke lige finde. Så er hurtigt og snilt ind på YouTube igen. Og lige en hurtig kort. Linket vil være i description. Der vil linket være. Så how to use X. Så laver bare lige lidt
Jeg tager sgu lige en, så jeg kan finde den, jeg brugte sidste gang, for at noget af kort for Call of Duty Modern Warfare 4. Eller først. Så vi lige her, hvordan kan jeg bruge den? Jeg tror, der er den nu. Den viser, hvordan jeg kan downloade og skrive det op til den. Nå, skal vi ikke lige få den. Se, nu finder han for eksempel et spil. Hvordan vil jeg finde et spil? Ja. Godt nok ked af, men så de glemte at finde noget. Ups. Se. Så ligger jeg sgu deroppe i toppen, helt ærligt. Se, så kan jeg finde ven, design, tema, server. For eksempel. Så tager vi den om her, om X-Fire her. Så går jeg ind i den, der hedder værktøjer. Valgmuligheder. Så kan jeg finde ud af, så kan jeg ændre det hele herinde. Privathed. Chat. Lyde. Også. Broadcast. Så lyde. Filer. Og svensk. Så gå ind her i spil. Så kan jeg så finde min spil derinde. Der har den jo fundet. Så kan jeg så vælge, hvor mange frames det skal være med på et par sekund, og om det skal være fuld størrelse eller halv størrelse. Så kan du også ændre din placering for videoen skal ligge hen. Der X-Fire en game. Så her der kan jeg ændre det i hele. For eksempel se, så for eksempel et tab, jeg kan bruge. Så bruger jeg for et. Så optager den med et. Og så når jeg er i et spil, så får jeg boksen frem med X-Fire. Og boksen ind i spillet ved at trykke 0. Og du skal faktisk bare trykke på den der, så kan du ændre til den du gerne vil have. Yeah. Det var jo nemt nok at finde ud af nu. Jeg håber I er ved, og I er tilfredse med det der er lavet. Så nu vil jeg afslutte og sige meget tak fordi I kiggede med. Og håber I kigger med på min nye video jeg får en af dagene.